Så er der kommet nye dufte fra FDMA, og lad os prøve at kigge en gang. Etteren, Moby D. Men det er noget, der giver stor fisk. Jeg åbner lige og dufter til dem lige om lidt. Vi har en her, der hedder Big Nectar. Og der er en gris og en øl på. Spændende. Jeg bliver helt sulten nu. Hvad har der brat? Bengel. Braten bengel. Ja, der er nogle sjove farver og sjove billeder på. Fruit bomb. Det går jo fra det, når jeg tror, det er fruity-agtigt noget. Afrobels tunke. Lad os prøve at dufte. Den lugter lidt fiskeagtigt. Den lugter bare frugt. Den lugter sådan noget, man putter i til medfiskeri. Trudifuti-agtig noget. Den er i hvert fald frugtagtig. Jeg håber ikke nogen, der er så slemme, så konen skælder mig ud, når hun kommer hjem. Og det er de her tryk og drej. Det er det børnesikret. Det er ikke bare lige åbent. Den har sådan lidt en sjov brændt duft. Lidt ligesom, hvis man tager sådan noget røget fisk. Den der her smoked salmon-agtig måske endda. Lad os prøve at se her. Det er den her, der her Big Moby Dick. Også en lidt en fiskeagtig duft. Det skiller sig lidt ud fra afrovælsen, men jeg vil sige, de to der, det er sådan lidt fiskeagtigt. Den er den lidt røget fiskeagtig. Lad os så se Big Nectar. Den lugter også dejligt frugtagtig. Det tror jeg, det var sådan noget, jeg vil smide på noget... Hvad kan det lugte af? En øl og en gris. Ja, det lugter skide godt. Den lugter af noget frugtagtigt noget. Den lugter måske nærmere sådan noget, jeg vil kalde den Coca-Cola, eller sådan den stil af klar Coca-Cola-duft. Den lugter rigtig lækker. De to her, den kunne jeg godt finde på at smide på min gummidyr. Det der, det vil jeg sige, det er til... Det her, jeg vil sige, det er smidt på noget powerbait om vinteren, eller måske endda til det der mit større fiskeri. Prøver at sprøjte lidt det på, så der er en hemmelig ingrediens i den her afrovælse, som større også kan lide.